alle sammen, velkommen til den her video. Den her video skal handle om 10 must-have produkter. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det 10 produkter, man slet ikke kan undvære. Det her det var rigtig svært at plukke ud, hvad for nogle ting jeg sådan, ikke vil have i den her video. Fordi at jeg synes, alle de ting, jeg har fra min makeup samling, eller hvad man skal kalde det, er helt vildt gode. Så det var rigtig svært at plukke ud, hvad jeg sådan kunne lide sådan mere andre ting. Så det var svært at endelig have taget en beslutning, og det kan godt være, at jeg sådan kan skifte mening i løbet af nogle måneder, eller hvad det så end gør. Men det er bare sådan, hvad jeg 10 must-have, jeg har nu. Og den første ting, det er en Libello, og det er en Libello Classic Care. Og Classic Care og Classic Care. Men den her læbemad, det er en helt vildt god læbemad, og jeg bruger den rigtig meget om natten, fordi at den er så tyk i det, og så næste dag så får man bare de blødeste læber nogensinde. Den er rigtig tyk, når man i hvert fald går på. Bare man gør sådan her med med fingrene, så går man helt meget på ens fingre. Men det synes jeg er positivt ved den her, fordi jeg kun bruger den om natten, men jeg kan godt ligesom tænde på lige om morgenen, og ja. Men får en rigtig god læber, så den her kan jeg slet ikke undvære, for den er bare så god. Men der var 2 læbemad, der var lige sådan som den her, som er ligesom tænkt, hvad man skal vælge, men så vælger jeg bare den her. Så jeg har 2 mere, der er lige så gode, men synes jeg bare noget specielt, så det er den her sådan basically. Den næste ting, jeg har, det er min lipgloss, og det er denne her lipgloss, og det er en L'Oréal Paris Glam Shade. Og den er min gloss brilliance, og den gør holdt af 6 hour. Og den er super god, og det er i farven 300 Golden Tattoo. Og den er virkelig, og jeg kan slet ikke undvære den her, fordi den er så god. Så glimrer det med ens læber med på en naturlig måde. Så ordet glimrer, det her virkelig sådan lidt naturligt, fordi glimter det er pange også. Men den giver sådan en glimrende glans på en naturlig måde. Så ja, den her lige her. Det er den her naturlige lipgloss, og jeg ved, jeg er ikke så meget til lipgloss, men den her, den kan jeg se klare. Jeg hader konsistensen med lipgloss, fordi det er klistrende på ens læber, og så når man snakker, så er det sådan klister. Det kan jeg altså ikke lide med lipgloss. Men den er så god og flot i den farve, så jeg slet ikke klare den, og jeg har 3 andre den der i det selv her. Jeg har de her 3 mere, der er i Golden Tattoo, og ja, vi skal se det. Nummer 300 Golden Tattoo, nummer 300 Golden Tattoo, nummer 300 Golden Tattoo. Og jeg elsker de her lipgloss, så jeg elsker dem. Så det er, hvor det her er L'Oréal Paris lipgloss, og jeg er lidt klar med det. Så god, og jeg er ikke klar med den, og den lipgloss bliver så god. Den næste ting, det er en læbestift, og den her kommer også fra L'Oréal Paris, og det er den her indpakning. Den her, den ser lige overordnet sådan her ud, og det jeg elsker ved den her, elsker ved den her læbestift. Den er så naturlig, jeg kan godt lide naturlige læbestifter, fordi at så behøver man ikke sådan tage for meget på, eller tage for lidt, så den bliver naturlig. Men den her, den kan man bare tage på, og den ser så naturligt på ens læber, men det kan godt være, at den tager overdrevet på. Så jeg har faktisk på nu. Så ser den lidt mørk ud, ikke også? Men den hækker også på flere forskellige måder, den er læbestift, og den er nem at arbejde med, og den er fantastisk, så jeg kan helt klart anbefale, at den er i farven 237 Sienna. Og Sienna, jeg tror, det er sådan, man udtaler, det staves S-I-E-N-N-A. Så I kan se, den er sådan 237 her. Og den er super god, og jeg skal prøve det squash. Og den ser rigtig mørk ud på hendes fingre. Det jeg prøver at tage meget på, så den viser sådan, når den er overdrevet. Og så prøver jeg også lige at vise den, når den er lidt naturlig i sådan farve. Så jeg vil helt klart anbefale den her. Det er de her symptomer, der er sådan naturlige, det er ligesom den kraftige sådan lipglossen. Så helt klart anbefales, og den er god. Jeg tager ikke nogen bronzer med i den her video, fordi at jeg har ikke nogen rigtige sådan
bronzer, som jeg rigtig kan lide. Så den næste ting er en blush, og den her den kommer fra YSL. Og den her, den ser lidt sjov ud, fordi den er hurtig. Men den er ligesom sådan firkanter-agtig. To er det samme her, og to er det samme her. De to mørkeste, det er ligesom nogle med glimmer i, og den anden er sådan en peach farve. Den er bare generelt en peach farve, og der er mange, der siger, at den minder rigtig meget om den her MAC Peaches Blush. Det er den her ligesom her. Og jeg elsker den her blush, fordi den er så luksuriøs i den her pakke, og den er så god, pigmenteret, flot på en naturlig måde. Og jeg elsker naturlige ting, så men så har jeg ligesom sådan et spejl lige her, og ja, og så kan jeg ligesom se sådan indpakning, og så jeg elsker den her. Så det var rigtig den her blush, og den er ligesom noget, jeg slet ikke undværer, så den her tager jeg med overalt, fordi den er så god, og I kan allerede se, hvor meget jeg har brugt den. Og den er ligesom sådan bullet ud over pakken faktisk, så jeg har brugt rigtig meget af den, og jeg er super glad for den her. Den næste ting, jeg tager, det er denne her børste her. Det er denne her børste her, og den kommer fra H&M, og der er ikke noget navn på den her. Men den her, den elsker jeg på ligesom sådan en globelinjen, fordi at, ja, den virker bare rigtig godt på mig, og ja, forskellige børster til, der er forskellige børster til andre personer, der virker bedre end den her, men den her, det synes jeg bare er så god, så blød i konsistensen, men så dejlig, fin og blød, den her børste er så blød. Det virker bare rigtig godt fint, den giver en rigtig godt finish, og ja, den er rigtig super god. Så den her kan jeg selv klare mig uden, så selvfølgelig skal den her være i timen. Så ja, det var den her. Den næste ting jeg tager, det er denne her, som jeg ikke lige ved, hvor kommer fra, fordi der er ligesom været mærke her, men jeg kan ikke huske, fordi det er min mor, der har den, men den ser ligesom sådan ud, som sådan en fod, så den kan stå på en ting også. Og jeg har ligesom også en anden børste end den her, men jeg synes ikke, den kan bruges til sådan alt. Fordi den her, den kan jeg bruge også, den kan bruge også nogle andre, men den her, den virker meget bedre. Den kan bruges til puder, den kan bruges til blush, den kan bruges til bronzer, den kan bruges til alt, og jeg bruger den til alt. Og det virker perfekt på alle tre ting. Og det er fantastisk, at en børste kan gøres så godt på 3 metoder. Så den er rigtig god. Så den er det, jeg helt gerne anbefaler, og den er blød, og så ja, den er også rigtig. Så helt klart anbefales, selvom jeg ikke lige ved, hvor kommer den fra, så bare altid. Nu har jeg 4 ting tilbage, og jeg går lidt hurtigt igennem, fordi jeg mærker allerede, at den tager alt for lang tid. Men den næste ting, jeg tager, det er denne her mascara fra HR. Og den her elsker jeg, fordi at den her... Se børsten her til sådan nogle små fine hår. Den her mascara, den giver det fantastiske finish nogensinde. Jeg kan også godt lide, når det er pang og farve, eller meget sort og meget volumen. Den her giver det på en naturlig, flot måde. Så den her HR Lash Queen Filet Black, den er fantastisk, og jeg er helt klart anbefalet den her. Og den her, ja, det er bare sådan, den hedder, det er 01 Black. Og den her indpakning, den er så luksuriøs, så fin og så leopardagtig. Og så den her indpakning, den er bare fantastisk, ikke også? Pelsen, den er så flot. Så helt klart bonus for den her luksuriøse indpakning. Så den er helt 100% med i min must-have. Og det er ligesom brændende eneste mascara, som jeg faktisk ikke meget bruger, men jeg bruger det andre, hvis jeg måske godt vil have den vildt med godt. Så det var sådan over den her naturlige finish-agtige. Den næste ting, jeg tager, det er den her palette for The Color Workshop. Og her er der 6 farver, og det er det meget naturlige farver.
over de der brune farver. Og den her palette, den elsker jeg, og den har jeg fået til juleaften, som er stort for. Og det er den her palette, og den er fra Angel, Diva, Whisper, Primaris, Perfection og George. De her øjenskyer, den elsker jeg virkelig, men jeg tog sådan to fra, der elsker på den her palette her. Det er den her Angel og den her George. De er rigtig, rigtig gode, men det er bare helt den her palette her, den er bare super, super god, og jeg ved ikke lige rigtigt om det er en øjensky, man kommer til at fremme, eller det er paletten. Det er bare helt paletten, det er bare sådan en øjensky-agtig, som jeg bare, must faves. Og ja, så det siger pigmenteringen her, så lige på den her pigmentering. De ser meget sådan naturlige ud, når den kommer på et skud, men det kan gøres meget kraftigere, den jeg har her. Det kan gøres meget kraftigere, men nu tror jeg bare, det er sådan et squash-agtigt. Så det kan gøres meget, meget kraftigere, og jeg elsker den her palette her. Så this is awesome. Og den næste ting, det er min foundation her, og den er i min dagcreme fra Clarins. Men det er den her hjemmelavet foundation, og den her, den elsker jeg, den her foundation, for det er meget let på ens hud, og den er meget... Den er i hvert fald meget naturlig, og den passer helt perfekt til min hudfarve, og den er sådan der er alting er bare godt ved den her, og den dufter af lemon. Den dufter helt seriøst, duften lige, den er virkelig god, og jeg skal nok lave en DIY næste gang jeg laver en foundation. Det er også meget snart faktisk, men måske jeg får i starten med MAC Fix & Body for i vinterferien. Så det her, det er ligesom den ting-agtige foundation. Så jeg har ikke flere foundation, eller jo, det har jeg faktisk. Men ja, og foundation, og så går vi over til den sidste ting. Ja, og det var sådan sidste ting, det har med at komme i hertil, og det er i min klinik, når jeg først i Foundation Concealer. Og den er også rigtig god, den er indpakning, men den er ikke den bedste indpakning. Men den er sådan fin nok. Man drejer ligesom på låget her, så den ligesom siger klik, og det gør man ligesom sådan 3-4 gange-agtigt. Og så tager man ligesom sådan på med den her pensel, der er heroppe. Og så farver den. Ja, og det er ligesom, der kommer så ikke så meget på. Men den her, den er en medium dækkeevne i forhold til en concealer at være. En concealer, den dækker jo rigtig godt i forhold til en foundation. Så den er medium dækkeevne i forhold til en concealer at være. Og jeg elsker den her faktisk. Den er meget mere over i en fuld dækkeevne, end det er sådan en medium dækkeevne. For det er sådan mellem de to ting, ikke også? Så totalt luksuriøs pakke, og helt anbefales. Og den her, den er i farven 04 Natural Fair. Og super god, og elsker den. Så ja, det er i hvert fald en meget stor del af mine 10 must-haves. Ja, så det her, det var min sidste ting, og ja. Så ses vi bare i den næste video, og I må have det rigtig godt, og så ses vi bare igen i den næste video. Hej hej!